skal vi lave noget, som ikke særlig mange danske YouTubere har gjort. Ja. Ja, vi skal lave fondue challenge. Så vi har chokolade her, og så hernede i den her. Og så har vi herunder, der er en masse ting, vi ved ikke, hvad det er. Eller der er kun én ting lige nu, men vi ved ikke, hvad tingene er. Og så skal vi dyppe det i chokolade og spise det. Og så siger vi, om det er godt eller dårligt. Vi siger fondue eller fondue. Så ja, okay, vi starter. Første ting er hvidløgsbrød. Hvor klamt. Hvidløg med chokolade. Hvidløgsbrød i chokolade. Vi prøver nu. Okay. Her, så er der chokolade på. Okay. 3, 2, 1. Jeg synes, det smager fint nok. Okay. Fondue. Næste ting er... Tomat. Hvor bliver det? Chokolade. Det er det mindste, den der. Den plejer at sige, hvad er den største. Ja, okay. Vi prøver her. Nu er den meget chokoladeret. Sådan der. 3, 2, 1. Det er ikke slemt, men... Fondue for mig. Fondue? Jeg skal lige have noget vand. Godt. Så næste ting er... UFO. Ja! Sådan en UFO donut. Så prøver vi chokoladen. Den faldt af igen. Ja, UFO chokolade. 3, 2, 1. Fondue. Fondue. Og næste ting er... Spegepølse. Det bliver slemt, det her. Ja. Så er det sådan specielt vild med spegepølse. Nej, heller ikke mig. Vi prøver. Ja, jeg kan godt lide det. Nej, jeg er bange. Jeg er virkelig bange. 3, 2, 1. Så ser vi her. 3, 2, 1. Marcipan. Og vi er ikke særlig vilde med marcipan. Der er ingen af os, der kan lide marcipan. Ja, vi er ikke særlig vilde med marcipan. Nogle mennesker synes, det smager virkelig. Ja, fordi det er jo lidt ligesom konfekt, men ingen af os kan lide marcipan, så det bliver sådan lidt... Jeg putter meget chokolade på for at overdøve marcipan. 3, 2, 1. Kulhunger. Nu spiste det rent faktisk. Nej, kan. 3, 2, 1. Fondue. Nogle mennesker vil nok synes, det smager rigtig godt, men da vi begge to hader marcipan, så synes vi det ikke. Tyggegummi. Det tror jeg faktisk kommer til at smage fint af. Jeg tror altså bare, jeg dypper den i med fingrene. Så, jeg har den. Nu kommer der her. Okay. 3, 2, 1. Okay. 3, 2, 1. Fondue. Det smager faktisk rimelig godt. Og næste ting er... Dadler. Jeg kan godt lide dadler. Jeg elsker dadler. Ja, okay. Så. Okay, så. Chokoladen. 3, 2, 1. Fondue. Jeg synes ikke, det er en af verdens bedste ting. 3, 2, 1. Syltede agurker. Det
godt lide syltet agurk, men med chokolade på. Få den op. Nu har jeg bare mega meget chokolade på. Men det er virkelig klart. Ej, og det smager. Prøv lige at dufte til. 3, 2. Det er beanboozled, pære eller bussemandsnot. Bussemandsnot. Okay, så. 1. Hvad fik du? Jeg fik pære. Jeg synes, det smager godt. Jeg vil også pære. Du synes ikke? Ja, bussemand. 3, 2, 1. Fondue! Hvis du får pære, så er det fondue, men jeg tror, det bliver ret fondue, der hvis du tager smag. Nu er det sidste ting. Sidste ting. Så bliver vi nødt til at sige for det. 3, 2, 1. Chipkiks! 3, 2, 1. 3, 2, 1. Fondue! Og jeg endelig synes, jeg lige skal udnævne den bedste fondue og den værste fondue. Den bedste fondue, det var helt sikkert UFO. Ja, den er virkelig god. Ja, den værste fondue, det var helt sikkert syltede agurker. Syltede agurker. Seriøst, ikke prøv det. Nå, men det var... Eller også var det den der spejpilsen. Ja, den var også rimelig klar. Nå, okay. Ja, vi siger, det var sådan set alt for den her video. Jeg skal bare ses i næste video. Ja. Like, kommenter, abonner. Og sådan en like eller 2 dernede der. Ja, og stadig fortæl mig, hvis I kan finde ud af at smide 2, for det vil jeg gerne.